Hola y bienvenido a este video de gramática. Denne lille film den handler om los verbos reflexivos eller de refleksive verber på dansk. På spansk der har man rigtig mange refleksive verber. Det er derfor super vigtigt at kunne. Måske faktisk du allerede har stødt på de refleksive verber. Hvis du har mødt en spansktalende, der har sagt me llamo, jeg hedder, me llamo Ruben, me llamo Nana. Allerede der bruger vi nemlig en refleksiv konstruktion. Husk på, at du selvfølgelig kan pause videoen, spole i den og se den lige så mange gange, som du har behov for. Men lad os komme i gang. ¿Qué aprendemos en este video? Hvad lærer vi i den her film? I den her film skal du lære 3 ting. Først skal vi snakke om, hvad er refleksive verber. Så skal vi se på bøjningen af de refleksive verber. Og sidst men ikke mindst skal vi se på kontrasten mellem de refleksive verber og de normale verber. Men lad os komme i gang. Hvad er refleksive verber? På din skærm kan du lige nu se 5 eksempler på refleksive verber. Der er selvfølgelig mange flere på spansk. Det her det er bare et lille udpluk. Men lad os lige prøve at se på de her eksempler sammen. Vi starter med ducharse. Det betyder at tage brusebad. Så har vi levantarse. Det betyder at stå op. Så har vi vestirse. Det betyder at tage tøj på. Så har vi amarse. Det betyder at hæve eller at kalde sig. Og lavarse. At vaske sig. Hvis du lige ser på de her 5 infinitivformer, kan du så se, at de har noget til fælles, og kan du se, hvad det er? Hvis du gættede på, at de alle sammen slutter på SE, så gættede du rigtigt. Det er nemlig det, der kendetegner de refleksive verber, at de slutter på SE. Det vil sige, at hvis du sidder med en dansk-spansk ordbog, og du slår et dansk verbum op, og det, der kommer frem i den spanske oversættelse, det slutter på SE i sin infinitivform, så skal klokkerne ringe. Så skal du tænke, SE, så er det fordi det er et refleksivt verbum. Derfor skal vi selvfølgelig bøje dem efter de refleksive verbers struktur. Den kommer vi ind på lige om et øjeblik. På dansk har vi selvfølgelig også refleksive verber. Det er verber som at vaske sig, at bekymre sig, at skynde sig, at more sig. På dansk og også på spansk, der består de her verber af 2 dele. Vi har det verbum, og vi har det refleksivt pronomen. På dansk er det refleksivt pronomen, det kan være mig i jeg skynder mig, eller du vasker dig. Dig er også det refleksive pronomen. Lige om lidt skal vi lære, hvordan den her konstruktion den er på spansk. Men lad os lige først se på selve navnet. Refleksive verber. Når noget er refleksivt, så er det fordi, der er en refleksion. Der er noget, der bliver reflekteret tilbage i noget andet. Og det kan vi faktisk godt sætte i forbindelse til de her refleksive verber. Vi har nemlig mere at gøre med det her sig, der viser tilbage til subjektet. Det vil sige, at subjektet gør noget på, ved eller med sig selv. Men det lærer vi mere om lige om et øjeblik. Lad os lige først se på bøjningen af de refleksive verber. Her kan du nemlig nu se en skemaoversigt over, hvordan de bøjes. Vi tager udgangspunkt i llamarse. Vi kan se, at det slutter på SE. Derfor er det et refleksivt verbum. Llamarse betyder som sagt at kalde sig, men man bruger det også, når man skal sige, hvad man hedder. For at bøje det, så tager vi den her SE-endelse. Og det man egentlig gør, det er, at man rykker den ned foran det personbøjede verbum. Så vi tager, for at lave en første person ental, så tager vi se ned og det bliver til me llamo. Jeg hedder, eller jeg kalder mig. Hvis vi skal lade den om til en anden person entalsform, så tager vi se ned foran det personbøjede verbum, og det bliver til te llamas. Lad mærke til, at det t'et skal være blødt udtalt. Hvis vi skal lave det til en tredje person entalsform, så rykker vi se ned og stiller foran det personbøjede verbum, og den forandrer sig egentlig ikke. Det er stadigvæk bare et se. Se llama, det betyder han eller hun kalder sig, eller han eller hun hedder. Hvis vi skal lave flertalsformerne, så rykker vi se'et ned foran, og det bliver til et nos. Nos llamamos. Vi kalder os, eller vi hedder. Hvis vi skal lave flertalsformen om til anden person flertal, så bliver det se-endelsen bliver til et os llamais, I kalder jer. Og hvis vi skal lave det til et tredje person flertal, så bliver ved med at være et se, så det er stadigvæk se llaman. Når vi har med refleksive verber at gøre, så er det rigtig vigtigt at huske, at der er den her todeling.
Vi skal altså have de refleksive pronomener med, fordi ellers så skifter betydningen faktisk. Hvis vi nu bare siger llamo, så siger vi nemlig jeg kalder, eller jeg ringer. Så det er faktisk en helt anden betydning. Men lad os lige se lidt mere på det. Her får du nemlig lige en lille yderligere forklaring på de refleksive verber i kontrast til de ikke-refleksive verber. Altså hvilken forskel der er. Hvis vi har mirarse. Mirarse, det er refleksivt. Det kan vi se på se-endelsen. Så det vil altså sige at se på sig selv, eller ja, se på sig selv. Vi har her en illustration, en dame, der kigger på sig selv i spejlet. Derfor lyder sætningen, la mujer se mira en el espejo. Handlingen bliver nemlig tilbagespejlet på subjektet. Vi kan også have et helt normalt AR-verbum, mirar. Det er ikke refleksivt, fordi det slutter jo bare på AR. Så er kvinden, hun kigger bare på spejlet, men det centrale i den her handling, det er ikke refleksionen. Kvinden kigger bare på spejlet, hun observerer spejlet. Måske står hun i en butik og tænker på at købe spejlet. Derfor lyder sætningen, la mujer mira al espejo. Den er ikke refleksiv. Vi kan lige komme med et eksempel. Pintarse. Det er også refleksivt, fordi det slutter på se. Pintarse, det betyder at sminke sig, eller at male. Noget, der gør noget med sig selv. Her har vi et billede af en dame, der maler sine læber. Laura se pinta los labios. Den er refleksiv, fordi hun sminker sig selv, kan man sige. I kontrast til det kan vi bruge verbet pintar. Det betyder at male, men den her gang er det ikke refleksivt, fordi det slutter bare på ar. La mujer pinta la pared, eller Laura pinta la pared. Den er ikke refleksiv, fordi handlingen bliver ikke tilbagespejlet på subjektet. Hun gør noget ved væggen, hun maler væggen. Se, muy bien. Det var det hele. Jeg håber, at du har lært en masse om de refleksive verber, og at du nu er klar til at bruge dem. Gracias y hasta luego.